Skal du børste tænder? Kom så. Kom så. Ja, kom så. Kom så. Ja, det var godt. Er du selv ved at hoppe op? Ja. Hvor er tandpastaen her? Hvad? Er det her? Er det? Der var han jo. Der var han jo. Ja, ja. Vi har tandpasta på. Okay. Du er for mig i vejen. Nej. Nu ser det fint. Må vi lige have forfra? Jeg vil forbi sådan her. Så dygtige. Du er så dygtige. Godt. Må jeg se dig? Er du fin nu? Må jeg se? Er du fin? Det var godt. Giv mig lys. Ja, giv mig lys. Ja, det var godt. Sådan. Det